klasse. Jeg er ved at rette det der. Jeg vandt sagen. Han fik 100 kroner i mulde. Der må aldrig sige det mere. Mit navn er Jensen. Tænk, så går de alt sammen i firmaet, hvor jeg kalder mig for Sovsen Jensen. Jeg kan ikke fordrage øgenavnet. Lige mig, hvor jeg kommer. Goddag, Sovsen Jensen. Farvel, Sovsen Jensen. Jeg vil sgu ikke have det. Forleden kom jeg op til bogholderen, sagde han, godmorgen, Sovsen Jensen. Nu skal det være løgn, sagde så. Vi har været retten i dag. Han tabte sagen. Han fik 100 kroner imod. Jeg må aldrig se det mere. Da jeg så går ned ad rådstrappen, så kommer han til mig og siger, skal vi ikke være gode venner igen? Det kan vi godt, sagde så. Det kan vi godt. Jeg har aldrig båret nok. Det er jeg glad for, sagde han. Så vil det så godt, så går vi ind til Vivek, så giver jeg to engelske bøffer, så kan de give Sovsen Jensen. Men nu forstår folk at sige sådan noget. Men nu forstår det. Jeg kan ikke forstå det. Det er jeg glad for, at de har tørt og kaldt på mig. Det er fordi, jeg får introduceret min onkel ind i firmaet. Så går de alle sammen i firmaet og siger, min onkel drikker hele dagen. Og ved, at min onkel drikker ikke hele dagen. Og min tante siger også, din onkel drikker ikke hele dagen, så kunne han ikke være så tørst, når han vågner om morgenen, siger hun selv. Men nu forstår folk, der siger sådan noget. Jeg kan ikke forstå det. Der var lige en dag, så havde jeg et mærkeligt firma. Jeg har 25 års jubilæum. Så jeg gik op til direktøren og sagde, goddag, direktør, goddag, Jens, goddag, direktør, goddag, Jens, goddag, alt det pjat, ikke sant? Så jeg bare havde lov til at med det, direktøren i dag havde været at stemme 25 år. Har det det, Jensen, sagde jeg? Det har jeg, sagde jeg. Er det glad for at være, Jensen? Ja, det er jeg. Så kan det godt blive, sagde han så. Men nu forstår folk at sige sådan noget, ikke? Og min onkel, han er altid uheldig ting. For nu ligger han på sygehuset, for det der er lige en smule godt vejr, så kører han i åben lastbil ud af Roskilde Landevej. Pludselig kommer der et vindpust, hatten ryger af, han springer op og henter hatten, der kommer ned af vognen væk. Men nu forstår han ikke ting og så, mens han er deroppe, ikke? Det kan jeg altså ikke forstå. Min onkel, han har købt sådan et lille kar. Ikke kar, altså, men kar. Med fire hjul og helt gøje mig under. Nu har det det med min unge, han elsker sild. Ikke sild, altså, han elsker se ild. Hver gang der er skær på himlen, så skal min onkel lure sild. Så han der, så har været ude og drikke lidt rigeligt med frokost. Han har drukket frokost i 6-7 timer. Sidder han inde på caféen der, ser ud over Østerbro. Stor flammeskær. Han startede karen. Ikke hans kone, altså, men karen er karen. Altså, der er en karen. Han skud og sild. Sad inde i vognen og nød flammeren til slikket på op her og der. Pludselig så ruller en vognrude lidt ned, så siger de to patienter udenfor. Den futter godt, sagde han. Tre uger i spjælet, værsgo. Sikkert også en idiot, der kan bare sige, Iver, det brænder, ikke? Hvorfor siger han futter? Det ryger lige op i panden på folk, ikke? Nu forstår han ikke, tænker sig om, ikke? Jeg var selv ude forleden dag for en modbydelig Camille-te. Jeg bor i Barselsgade nummer 44, antaget til venstre. Der bor mine forældre, der bor mine bedsteforældre, min oldefar. Så har jeg en lille kvistlejlighed helt op på kvisten. Så har jeg en lille skrivebord, hvor jeg sidder og skriver, når jeg skriver. Har jeg en lille bordlampe, og så en lille klokke, jeg ringer på. Og hver gang jeg ringer på den, så kommer der ikke nogen, jeg har det så hyggeligt. Så sidder jeg en aften og skriver min memoir. Jeg elsker at skrive memoirer, når en gang jeg er død, så kan jeg se blot, hvad er det nu gjort, hvad er det nu gjort, hvad er det nu. Nej, jeg sidder altså og memorerer, ikke? Pludselig, jeg ser, så mærker jeg noget, der knitrer bag ved mig. Jeg tænker, hvad er det, du har været en kat eller kanariefugl, jeg vender mig. Og hele gulvet stod i flammer. Det gjorde sgu så godt, for jeg har lukket bago. Men da lårene blev grillieret, så kan de stole på mig. Hen til vinduet, hele huset stod i flammer. Alle var redde, undtagen jeg var den eneste, der ærlig og redde, ikke var reddet. Og jeg tænkte, skulle du hente en kamp og redde dig selv? Den kan vi sgu godt tage med, ikke? Det var sjovt, synes jeg. Sprang hen til vinduet, så råbte jeg. Spring bare, vi har laner. Spring bare, vi har laner. Så sprang jeg. Der var sgu ingen laner.